Hvad så allesammen, vi er tilbage til endnu en video her på kanalen. Inden videoen starter, skal jeg lige sige, at den er betalt og præsenteret af MyProtein, fordi endnu en gang denne måned, så er der en video fra MyProtein i samarbejde med dem. Igen vil jeg godt have lov til at rose samarbejde med MyProtein. Vildt professionelt, og jeg er virkelig fucking glad for det. Det er et langvarigt samarbejde, og det er sindssygt fedt, og igen samarbejde med et af de største fitnessmærker i hele verden. Altså, det er ikke bare Danmark, det er ikke bare Europa, det er ikke bare Skandinavien, det er hele verden, mine damer og herrer. Men det, at de gerne vil samarbejde med mig, det er kæmpe fornøjelse. Men videoen, vi skal se i dag, Boys and Girls, det er simpelthen en video, hvor vi skal prøve at se, hvor meget jeg har ryddet mig på 2 år, fordi jeg lavede et par træningsvideoer for 2-3 år siden, hvor jeg selvfølgelig var i fitnesscenter, hvor jeg var rimelig fucking lille. Der skal jeg simpelthen op i fitnesscenter og genskabe de øvelser og se, hvor mange kilo jeg tager nu i forhold til for 2 år siden. Kommer til at stå på skærmen, hvor meget jeg tog for 2 år siden, og det kommer til at stå på skærmen, hvor meget jeg løfter nu. Jeg vil godt afsløre så meget, at jeg er stedig i alle øvelser. Sjovt nok, det er også lidt ærgerligt, jeg havde. Men drenge og piger, inden vi går i gang, så husk, at hvis I gerne vil købe for mig protein, hvis I mangler træningstøj, hvis I mangler supplements som kreatin, proteinpulver, whatever, så kan I bruge min rabatkode MASMPO. Og drenge og piger, så husk, at hvis I gerne vil støtte mig endnu mere udover min badkode, det kan I trykke på linket øverst i beskrivelsen. Det er et link, der fører direkte ind på mig på sin hjemmeside. Og hvis I køber via det link, så støtter I mig altså rigtig, rigtig meget. Det vil jeg kæmpe stor pris på. Men jeg vil ikke snakke alt for meget. Lad os bare komme direkte ind til videoen, og så lad os se, hvor meget jeg har rykket mig på 2 år. Første øvelse, vi så, det er simpelthen bænkpres, og jeg plejer altså at tage 60 kilo, hvis jeg 2 år siden. Jeg kan tage cirka 12 gentagelser, og det vil sige, at jeg kommer nok op på 80 kilo nu. Ikke den, jeg kommer til at ryge mig allermest i, fordi jeg er altid rimelig slag at blive bænk, men 20 kilo på 2 år, det er ikke sådan overdrevet meget, men det er stadig stabilt for mig. Jeg har simpelthen ikke sat den 12 gange. Det er kun til 11, men jeg tænker, at den er godtaget. Alright boys, nu så, så skal jeg altså stede 20 kilo på bænkpres, nu på incline, og jeg kan få et klip her, hvor meget jeg tog på 2 år siden. Som I kan se, så tog jeg 20 kilo hver arm. Nu prøver jeg at tage 36 hver arm. Jeg tog 8 gange, så jeg skal tage også 8 gange nu. Jeg tager 36 hver arm. Lad os se, om jeg gør det. Det vil sige, at vi på 2 år sted 16 kilo hver arm. Det er altså næsten en fordobling. Det er lidt bedre end bænken. Vi er til cable flies, og hvis vi både kommer op fra og ned fra, starter op fra og for 2 år siden, kan I se, hvor meget jeg tog her. Det er lidt svært at se, som jeg kan se, så jeg skrevet. Jeg tog en 7,5 eller 10. Jeg kan ikke helt se det. Jeg skal have 10 stykker, og nu er jeg i hvert fald op på en 15-17 stykker. Men jeg tager 15, og ser vi, om jeg kan. Må ikke? Jeg tager 17. Det tror jeg okay nemt, ikke for at prale XD, men 17,5, du har taget 10 gange, og som jeg sagde for 2 år siden, så er jeg 7,5 eller 10, så det er sikkert en fordobling også. Der er sket lidt på 2 år, må man sige. Jeg har også taget cirka 20 kilo på 2 år, så der burde være sket lidt. Nu skal vi til det næste, som er, jeg ved ikke hvad det hedder, men det er kabler nedefra, hvor man kører op til øvre brystet. I kan lige se her, hvor meget jeg tog for 2 år siden. We'll be right back.
Igen er det lidt svært at se, hvor meget to, fordi jeg kan skrive skærmen. Enten tog jeg 5 kilo eller 7,5 deromkring, så lad os se, hvor meget jeg tager den. Det er oppe på 12,5 på hver arm, og det er godt, at klare det. En fordobling. Enten er det 5 eller 7,5 kilo, der er gået op. Så lyder ikke særlig meget, men en ret tung øvelse. Eller man siger, man kan ikke tage særlig meget i den. Så 12,5 er jeg pænt tilfreds med. Jeg tror, vi er færdige med brystdelen nu. Men ja, vi skal videre til næste øvelse. Vi skal til næste øvelse, og det er den eneste rygøvelse, der er på i dag. Og I kan lige få et klip af den her. Det var et klip fra da jeg var i Thailand, og det er rimelig svært at se, hvor meget jeg tager, fordi at, men jeg tænker, at det er hver skive af 2,5 kilo, og talt, at der så burde være omkring 32 kilo, og det passer nok meget godt med, at jeg tog omkring 32 kilo for 2 år siden, men jeg har altid været rimelig svag i den her. Det er faktisk på det sidste, jeg føler, at jeg har fedt rimelig meget i den. Jeg tager simpelthen 77 kilo den her, hvilket er langt over en fordobling, hvad jeg tog for 2 år siden. Hvis vi tager 32, så var det til, at jeg skulle være her, hvilket ikke er særlig meget, men vi skal gøre nummer 77, så lad os køre den. Styks. Man kan godt mærke, at man træner ryg i går, men hvad man ikke gør på videoen, så skål på den. Husk, der er masser af vand, når jeg træner. Det er kraftigt vigtigt. Så er det blevet tid til den eneste biceps, der er i dag, som jeg kunne finde frem til. Og det er simpelthen bare normalt med ræb, bare køre op eller hvad man siger. Og jeg kan faktisk ikke se, hvor meget jeg tog på 2 år siden. Jeg prøvede nogenlunde til, men det er fucking svært, jeg finder mig ikke særlig meget på det. Men jeg har skudt den til at sikkert være 15, mellem 14 og 17 kilo deromkring. Jeg tror selv på 15. Okay, det kan jeg lige se klip af her. Og nu skal vi til den. Altså lige så mange jeg tog. Jeg tror jeg tog, var det 10 eller 12? Det er 12, og jeg tager 28 nu, så lad os se om vi kan. Tobi, vi vil nok altid med 30,5, som er næste step på den her med 22. Jeg er nok også se en fordobling for 2 år siden. Det er lidt lækkert at se, hvor mange rykker sig på 2 år. Burde så ske lidt, føler jeg i hvert fald selv. Det er der også, kan man se. Men nu skal vi faktisk se 2 sidste øvelser for den her video. Og det er begge 2 benøvelser. Der er det spændende, fordi at benøvelser, min ben, er stadig det største. Bare det ligger for 2 år siden. Det er blevet større, men ikke fordi man tænker, okay, shit. Benene er det vildeste på mig. Men ja, lad os komme ind til benområdet. Vi skal til første benøvelse, som er hack squat, som er den her lige her. Vi har fået et klip af at se, hvor meget jeg tog på 2 år siden. Faktisk snart 3 år siden med tykker. Det var 0 kilo! Kan se, så tog jeg simpelthen ikke nogen kilo. Dog skal jeg sige, at jeg også trænede rimelig hårdt ben. Den gang følte jeg i hvert fald lige inden den, så jeg tog ikke rigtig nogen kilo. Men vi tager simpelthen 80 i alt nu, 40 på hver side. Plus hvad den selv vejer. Det er ikke fordi jeg ikke tog nogen kilo, den vejer også selv lidt den her. Jeg tænker, den vejer 20 eller sådan noget, så det er vel 100 kilo der eller sådan noget. Men altså sidste gang, tog jeg slet ikke nogen kilo overhovedet på nogen på siden. Men vi prøver simpelthen at tage 12. We'll be right back.
jeg havde. Jeg tager faktisk aldrig noget maskine, for jeg havde den virkelig, virkelig meget med hele mit hjerte. Men nu fik klaret den 12 styks, 40 kilo på hver side. Nu skal vi til sidste B-maskine for i dag. Det er noget til sidste B-maskine, og det er simpelthen benpres. Og I kan lige se på 2 år siden, hvor meget til. 2-3 år siden med tyk og meget to her. Så vi ses, at jeg tog 30 på hver side, og tog det 10 gange. Dog var det super sæt, hvor jeg kørte 10 smalle, 10 brede. Så man må sige, at jeg kørte lidt mere end 30, men det er simpelthen lukket op, og der er 80 kilo på hver side. Det vil sige 80 kilo på hver side, det vil sige 160 kilo i alt. Og så siger jeg, at det 60 kilo, det vil sige, at det er en fordobling på 3 på 2-3 år. Det blev til 10 styks. Jeg vil sige, at jeg har rykket mig i alle maskiner. Det er også mærkeligt, hvis jeg ikke har gjort det. Jeg føler, at jeg rykker mig stabilt meget i rigtig mange maskiner, så det er mega nice. Så det er de 8 øvelser. Så glæder mig til at lave en video mere om 2 år og se, at jeg tager 400 kilo på den her XD. Og vi står i neonlyset nu. Blot lys, kom ind i gym, det er fucking lækkert. Men det var simpelthen videoen for i dag. Jeg håber virkelig, virkelig meget, fordi den vidste kunne. Det er med et stort like. Glem ikke at subscribe til den nye kanalen. Det vil sige kæmpe, kæmpe, kæmpe stor pris på. Jeg kan se, over 50% af jer, der ser min video, der faktisk ikke subscriber. Hvis I ikke subscriber, så vil jeg sætte kæmpe stor pris på det. Udover det, så husk at bruge min rabatkode på MyProtein, MassMP. Og hvis I endelig skal købe den fra, så vil det betyde rigtig, rigtig, rigtig meget for mig, hvis I gider at bruge linket ligger øverst i beskrivelsen. Det er et link, der fører ind til MyProtein, og hvis I køber via det link, så støtter det altså mig rigtig meget, så det vil jeg sætte kæmpe stor pris på. Udover det, så matcher neonlyset altså også sættet her på i dag, og sættet her, det er for MyProtein. Man kan både få det som tanktop, og man kan så også få det som en t-shirt, lige den her, bare med ærmer, så det er rigtig lækkert. Tusind tak for at se med. Vi ses i min næste video. Hej.